At være samlet her, så mange mennesker, og bare råbe højt og lovsynge dig og prise dit navn. Og vil du være med vores brødre og søster rundt om i verden, som ikke har den mulighed, som vi har. Tak for i aften. Amen. Velkommen tilbage til tredje afsnit af miniserien UUU Unge undrer undres. I dag skal vi undre os over, hvordan man slipper kontrollen. Det bliver spændende. Richard og jeg, vi har ofte undret os over de mennesker, der har svært ved at slappe af og take it easy, som man siger. Så derfor så har vi fået besøg af guruen Liselotte, der er ekspert i at slippe kontrollen. Ja, vær hele tiden, Liselotte. Hej med jer. Du er jo en selverklæret ekspert på området, og vi undrer os over, hvilke værktøjer kan du give os til at hjælpe os med at slippe kontrollen? Nu skal I bare høre her. Det første skridt i at slippe kontrollen, det er at lære at trække vejret. I skal bare køre efter mig. Uha! Det er noget at starte, kan man sige. Det har jeg ikke formået på egen hånd. Hey. Nu skal I bare gentage efter mig. Jeg slipper kontrollen. Jeg slipper kontrollen. Jeg slipper kontrollen. Jeg slipper kontrollen. Det var jo, hvad man kunne kalde livsforandrende. Tak skal du have, Liselotte. Men fremadrettet vil jeg huske at trække vejret. Hej, ung camp. Hvor er det dejligt synligt, der leder møder mig her. Det kan godt være, selvom jeg har været på fjernsynet, og I sådan ved mange ting omkring mig, så har jeg lige lyst til stadigvæk at præsentere mig, for jeg synes, det er god stil, når man så lige møder hinanden, og så lige sige, nå, hej, hvem er du? Og sådan, i stedet for, at jeg bare står her, og en, der bare lige siger noget lige pludselig. Så jeg hedder Nana. Jeg er 25 år, og så er jeg lige blevet ungdomskonsulent i Aarhus. Yes! Ja. Jeg er i hvert fald oppe at køre over det, fordi det er for fedt. Det er for fedt at være ungdomskonsulent i IMU. Det har det i hvert fald været de første 14 dage. Og så er jeg virkelig glæder mig til at skulle være her. Jeg kan mærke, at jeg har lige brug for bare lige at bede en gang mere. Så det gør jeg. Kære Gud, kære far. Jeg ved, du har kontrol, og jeg slipper kontrollen og giver det over til dig. Og så beder jeg bare om, at du vil høre det, som jeg siger nu, og at du vil sørge for, at det, som jeg siger nu, at det må blive hørt på rette måde. Amen. Ja. Vi skal snakke lidt om det her med, eller jeg skal sige noget omkring det her med at give slip, og det her med at planlægge, og det her med, hvad er Guds plan med mig? Og når man er barn, så bliver man ofte stillet spørgsmål. Hvad skal du være, når du bliver stor? Og det er jeg også blevet stillet mange gange. Inden jeg startede skole, så vidste jeg, hvad jeg skulle være. Jeg skulle være ligesom min far. Jeg skulle være efterskolelærer. Altså inden jeg startede skole og overhovedet var begyndt at møde en lærer, så vidste jeg, at jeg skulle være lærer, fordi det var det, jeg skulle. Jeg ved ikke, hvor freaket barn jeg var, men sådan var jeg altså. Og i løbet af folkeskolen, så planlagde jeg også, hvordan det var, jeg skulle komme dertil. Jeg skulle færdiggøre min 8. klasse på Lukasskolen i Vejle, og så skulle jeg et par år på efterskole. Så skulle jeg være ung pige i huset, og så skulle jeg tage en HF, og så skulle jeg have 2 friår, og jeg skulle helt sikkert på bibelskole, fordi jeg var et fremt barn. Og så skulle jeg også ud og være volontør et eller andet sted. Og så skulle jeg tage den her uddannelse. Det synes jeg egentlig var en meget god plan. Og jeg tænkte, det er den, jeg følger. Og det var der egentlig ikke så meget, der kunne slå mig ud af kurs. Jeg hørte på et tidspunkt om en uddannelse, som hed Kristendom, Kultur og Kommunikation, og tænkte, åh, det lyder fedt. Det er lige mig. Men det kan jeg jo ikke, fordi at jeg skal være lærer. Jeg skulle være lærer.
Det tænker jeg i hvert fald, indtil at jeg en dag i anden HF bare synes, integral var lort. Nederen. Og jeg ved, det kan være, der er nogen af jer, der lige afslutter matematik og bare tænker, ja, jeg forstår, hvad du mener. Integral er lort. Fordi jeg var helt sikker på, at jeg skulle være matematiklærer. Fordi, bare sådan ydmygt sagt, så var jeg faktisk ret god, og jeg lærte også en. Men, åh, var det det, jeg skulle resten af mit liv? Og samtidig med det, så arbejdede jeg på Grejsens efterskole, og der er nogle elever herude fra den tid. Og jeg fandt bare ud af, det som jeg synes, det var fedt, det var at snakke med mennesker. Det var bare sådan en, som taler om liv og tro. Jeg nød det så meget. Og jeg oplevede egentlig også i bøn, at lige pludselig blev mine planer ændret. Mine planer, som jeg har haft lige siden jeg var 5 år, om jeg skulle være lærer, de blev ændret. Havde jeg mistet Guds plan, hvis det var, jeg var blevet lærer? Var det forkert af mig i første omgang faktisk at planlægge? Skulle jeg i stedet for bare hellere være blevet siddende og vente på et tegn fra Gud? Det her med, hvad er Guds plan med mig? Det er spørgsmål, vi stiller os selv igen og igen og igen. I hvert fald også som er unge. Hvad er Guds plan? Skal jeg den ene, eller skal jeg den anden vej? Og det kan være helt vildt svært og frustrerende at finde ud af. Det kan være, der er så mange muligheder. Vi har fået endnu flere siden, dengang vores forældre var unge. Hvad skal jeg være? Hvad er Guds plan? Og inden jeg går videre, så vil jeg gerne have, at I lige tager en snak omkring det. Nogle af jer vil bare sidde og tænke, jeg aner ikke. Og så siger I bare, jeg aner ikke, hvad min Guds plan er med mig. Eller jeg ved ikke, hvad jeg skal. Måske nogle af jer har faktisk en helt klar plan. Og så siger I det. Og I bestemmer jer selv, om I vil tage en introvert tid, om I bare lige sidder selv og overvejer det, eller I finder en, som er også bare ved at sprænge sig over. I får lige et par minutter til at snakke om det. Hvad er Guds plan med dig? Okay, så har I helt sikkert lige fået planlagt hele jeres resten af jeres liv, så det er jo fint. Eller måske ikke. Vi kan være så forskellige i forhold til det her med at planlægge. Nogle af os, sådan en som mig, jeg planlægger langt ud foran. Altså, jeg har formået i mit liv at få 3 volontørjobs / jobs. Hvor jeg skrev under på kontrakten over et år, før jeg skulle starte. Altså, jeg ved ikke, hvor freaked jeg er, men sådan er jeg. Jeg får planlagt langt ud i fremtiden. Og så er der nogen af jer, som bare slet ikke kan være i planlægning, som bare elsker det spontane. Det der, okay, så skete der lige det, og så nu tager jeg til Sydafrika og leger med nogle børn. Eller sådan et eller andet. Og er der en rigtig måde at gøre det på? Er der noget, der er rigtigt? Er der en rigtig måde at planlægge eller ikke planlægge? Hvad er det rigtigt? Fordi da jeg fortalte til nogle af mine venner, at jeg havde planlagt fremad, så sagde de, Nana, du har slet ikke plads til Gud. Du har slet ikke plads til, at Gud han kan bestemme ind i dit liv. Og det var da ikke så godt. Jeg tænker, i forhold til det her med at finde ud af, hvad Guds plan er, så er der 2 forskellige grøfter, vi kan fælde i. Den ene, den er der, det er der, hvor man bare passivt sidder og venter på at få skriften på væggen. Altså der, hvor man ikke rigtig sådan, altså man læser ikke, hvad der står i Bibelen, fordi der kan lige afsløre, der fortæller Gud noget om, hvad vi skal lave. Men man sidder bare og venter på, at der kommer til at stå, Tobias, du skal.
Man sidder bare og venter og lærer ikke en skid indtil. Det er den ene grøft. Altså en passiv venten. Fordi altså skriften på væggen sker nogle gange, men det er bare ikke altid. Den anden grøft, man kan falde i, som jeg måske var på nippen til, og der var far for, at jeg falde i, det var det min egen aktion. At jeg 100% selv planlagde, hvad der skulle ske i mit liv, og ikke inviterede Gud med ind i det. Fordi det, jeg tror, der er i midten, det, jeg tror, for at undgå at falde i de her to grøfter, det er en tillid til Gud. En tillid til Gud. Og her til aftens første pointe ud af tre. Hvis du ønsker at leve i Guds plan, skal du leve i tillid til den almægtige, kærlige far. Den kærlige Gud, står det, har jeg skrevet her. Men også far. Altså, leve i en tillid til, at Gud faktisk har styr på dit liv. At Gud faktisk gerne vil guide dig. At Gud faktisk ved, hvad der er bedst for dig. Leve en tillid til det. Og det kan man både gøre, hvis det er, man er en, som planlægger helt vildt. Så kan man tage Gud med ind i sin planlægning. Men man kan også leve i tillid til Gud, når det er, man gør spontane ting. Det handler mere om personlighed og hvordan man lige er. Men man kan så godt leve i Guds plan, både når man planlægger og når man bare er spontan. Ja, jeg ønsker at opfordre dig til at invitere Gud ind i dine planer, eller faktisk rettere. Jeg ønsker, at du må tage imod Guds invitation til at gå med ind i hans planlægning. For Gud har en plan. Han inviterer dig til at bringe, hvad det er, du har. Bring dine evner, din karriere, din personlighed, dine drømme, din livssituation. Han inviterer dig til at bringe det hele til ham. Og nu skal vi fat i aftens tekst, som jeg har fået givet, som er fra 1. Korintherbrev, kapitel 7, vers 17-24. Der står sådan her. Men enhver skal leve sådan, som Herren har tildelt ham. Som Gud har kaldet ham. Sådan bestemmer jeg det i alle menigheder. Var man omskåret, da man blev kaldet, skal man ikke lave om på det. Og var man ikke omskåret, skal man heller ikke lade sig omskære. Om man er omskåret eller ej, betyder ikke noget. Men det gør lydighed mod Guds bud. Enhver skal blive i det kald, som Gud har kaldet i. Som han blev kaldet i. Var du træl, da du blev kaldet, så tag dig ikke af det. Men har du også mulighed for at blive fri, ja, så benyt dig heller af det. For den, der blev kaldet til at høre Herren til, mens han var træl, er Herrens frigivende. Ligeså er den, der blev kaldet som fri, Kristi træl. I blev købt dyrt. Vær ikke menneskers trælle. Brødre, over for Gud skal det enhver blive i det, som han blev kaldet i. Det er mine markeringer. Og det har jeg valgt, fordi der er simpelthen noget, jeg springer over, fordi det er ikke, ja, i forhold til det med træl, og i forhold til det med omskærelse, det må vi tage på et andet tidspunkt. Fordi jeg ønsker lige at holde lidt fokus. Paulus, han siger tre gange med lidt forskellige varianter. Bliv i det kald, som du kaldet i. Vi skal ikke følge, hvad det er, at Gud, eller hvad, vi skal ikke følge det, som mennesker siger, men vi skal følge det, som Gud siger. Vi skal blive i det kald, som Gud kalder os til. Måske nogen af jer har det lidt på samme måde som mig, når man hører navnet Luther. Jeg kan nogle gange godt få sådan lidt, når jeg hører Luther. Men, og nogen af jer elsker ham, altså, og det er for fedt. Fordi Luther siger noget mega, mega fedt og mega, mega vigtigt. Som understreger meget godt det, som vidensbyrden også talte om. Luther, han taler om, at vi skal tjene i kald og stand.
Og hvad i alverden betyder det? Luther han definerer kald til det arbejde, eller til den beskæftigelse, du har. Det kan være, at du er tømrer, eller finansøkonom, eller du er studerende, eller et eller andet i den stil. Jeg tror, nogle gange, så jeg oplevede i hvert fald, i forhold til det, at jeg blev ansat her, så var der en, der skrev til mig, tillykke med dit kald. Og ja, det er mit kald lige nu, at være ungdomskonsulent. Men det er altså ikke mere et kald, end det er at være tømrer, eller at være finansøkonom. Fordi jeg hænger ud med kristne mennesker. Jeg skal jo kun hænge ud med kristne mennesker. Jeg skal også hænge ud med folk, som skal møde Jesus. Og det er der bare i rigtig mange flere muligheder. Mange flere tilfælde mulighed for, når det er, at man arbejder. Et ganske mildt arbejde. End lige sådan en ungdomskonsulent. Så altså kald det det arbejde, du har. Og stand, det er familie, det er venneflok, det er fritidsaktiviteter. Jeg er kaldet til at være moster. Min niece og nevø sad her foran, og nu er de væk, fordi nu kom moster på. Så nu blev det kedeligt. Men min opgave, og det jeg er kaldet til, det er også at være moster. Og tjene dem, og være med til at vise dem, hvem Gud han er. Så altså, i alle tilfælde, i hvert et minut, der er du kaldet til at tjene. Vi skal ikke vente på en eller anden bestemt kald. Vi skal følge Guds plan. Og nu afslører jeg, hvad Guds plan er. I hvert fald, ja, anden pointe. Gud kan bruge dig lige som du er, der hvor du er, i den livssituation, du står i. For vi er skabt til at elske Gud af hele vores hjerte, sjæl og sind, og vores næste som os selv. Det at elske Gud og elske mennesker, det er vores kald. Det er Guds plan med os. Det er det, vi er skabt til. Det betyder, at hvis du er ung, så behøver du ikke vente til, at du bliver gammel nok, eller har lige fået en uddannelse, før du kan tjene Gud. Nej, du kan tjene i dag. Det betyder også, at hvis du er gammel og er lige ved at skal pensioneres, så behøver du ikke at skal lade, som om du er ung. Nej, Gud kan bruge dig, som du er. Hvis du tømmer, som jeg sagde før, så kan Gud bruge dig som tømmer. Hvis du er finansøkonom, ja, sjovt nok, så kan også Gud bruge dig som det. Og hvis du er mand, så behøver du ikke lave dig om til en kvinde, for Gud kan bruge dig, og Gud kan simpelthen også bruge dig, mand. Gud kan bruge os alle sammen. Og det er for vildt. Og vi er forskellige steder, og der kan vi være til at tjene Gud. For Bibelen bruger alle mulige forskellige slags mennesker. Han bruger fattige og rige og frembrusende og tilbageholdende og mænd og kvinder og børn og gamle og syge og dem der var helt forfærdelige, de udstødte og de tvivlende og de troende. Jeg kan fortsætte. Vi kan bare læse i Bibelen. Gud han bruger så mange forskellige mennesker til at tjene andre mennesker, og til at vise, hvem han er. Han bruger en dag et æsel. Altså, hvis han kan bruge et æsel, så kan han selvfølgelig også bruge dig. Den plan, Gud han har med dig, det er, at du skal elske mennesker, der hvor du er. Og du skal elske Gud af hele hjerte, hele sjæl og hele sind. Og det her med at elske mennesker, det kan man gøre på så mange forskellige måder. Altså, ja, jeg gider slet ikke nævne dem alle sammen, fordi det bliver uendeligt. Du kan tjene mennesker og elske mennesker på så mange forskellige måder. Det er simpelthen bare med at komme i gang. Det er simpelthen bare med at komme i gang. Nogle af de her livssituationer, som vi har valgt, eller som vi er i,
De er helt vildt fede. De er helt vildt fede. Jeg er så glad for, at jeg er ungdomskonsulent, og jeg får lov til at blive det. Jeg er så glad for, at jeg får lov til at bo i Aarhus. Det er virkelig en dejlig by. Kom der lige lidt ned. Jeg er simpelthen så glad for at være moster. Jeg er simpelthen så glad for at være søster. Jeg er simpelthen så glad for at være datter. Men der er også nogle livssituationer, som er røv. Og som virkelig er frustrerende. Når man sådan er som mig, som nogle gange kan finde på at stille sig op på en time og sige noget, så er det mange gange, at man skal præsentere sig selv. Og igennem hele min barndom, og, sådan, og alle unge ungdomsår, så har jeg hørt forkyndere sådan, hej, jeg hedder Andreas, og jeg har den skønneste kone, og jeg har 3 børn og 1 på vej, og det er bare lækkert. I skal bare lige teste med. Okay. Altså, hvad i verden skal jeg sige, når jeg er single? Skal jeg sige, hej, jeg hedder Nana, og jeg har en mor, far og 3 søskende? Eller skal jeg udnytte situationen? Skal jeg sige, hej, jeg hedder Nana, og mit telefonnummer er 2625. Ej, I skal selvfølgelig ikke have mit nummer. Det er meget nemmere at gå ind på IMU's hjemmeside. Det er altså ikke for at promovere mig selv som single. Men jeg bruger det her. Jeg bruger det her. Fordi jeg ved, der er mange af jer. Fordi jeg sidder der selv. Og sidder også nogle gange selv stadig og tænker, hej kæft mand, hvor er det nederen at være single. Hvor er det bare slet ikke en livssituation, som jeg har valgt. Måske er du kommet her på OnCamp for faktisk at finde en. Måske lykkes det, måske lykkes det ikke. Det ved vi ikke. Du kan gå ned i caféen, har jeg set. De her livssituationer, de kan være vildt noget og vildt frustrerende, og man har bare lyst til at råbe til Gud. Og måske er du ikke lige single, men måske kender du noget andet, som også bare er vildt frustrerende. Måske er du syg. Måske er du i økonomisk krise. Måske er du et parforhold, som bare slet ikke fungerer. Måske et par, som egentlig er lykkelige og har det godt, men bare vildt svært ved at få børn. Måske er du lavt selvværd. Måske er du travlt. Du ved det bedst selv. Vi kan være i forskellige livssituationer, som bare er vildt frustrerende. Og man kan bare have lyst til at råbe til Gud og sige, hvad har du gang i? Du nar! Tag dig nu sammen og gør, som jeg siger, fordi jeg ved bedst. Det er okay at råbe til Gud. Og jeg har også lyst til at sige til dig, det er ikke altid din skyld, at du er i den livssituation, du er i. For vi lever i en falden verden, som kan være hård og modbydelig. Og den giver smerte. Og i de situationer, der må vi give slip og søge tilliden til Gud. Tilliden til, at Gud ved bedst. Et vers, som hjalp mig på et tidspunkt, i forhold til det her med at forstå, Gud, hvad er det, du har gang i? Det var et vers fra prædikens bog. Jeg så den plage, Gud har givet mennesker at plage sig med. Han har gjort alting godt og rigtigt til rette tid. Han har lagt menneskenes verdens gang på sinde, dog uden at de kan finde ud af noget som helst af, hvad Gud gør. Det, der opmuntrede mig i det her, det var, at jeg så, at jeg ikke var den eneste, der synes det var en plage. At jeg ikke vidste, hvornår tingene skulle ske. Gud, han har gjort tingene til rette tid. Og han har gjort det rigtigt og godt. Og så har han lagt os det på sinde, at vi skal altså have verdens gang på sinde, men vi får bare ikke at vide, hvordan og hvornår og sådan noget. Men Gud ved, hvad der er bedst.
Og det stoler jeg på. Af en eller anden grund, så har Gud givet os den her plage. Og nogle gange, så har vi brug for andre mennesker til at hjælpe os til at vende tilliden til Gud igen. Vi har brug for andre mennesker til at opmuntre. Måske også brug for at læse Bibelen. Bed til Gud, klage til Gud, råb til Gud. Måske har vi også bare brug for at tjene, faktisk gå på det og se, at hans ord holder. Min sidste pointe kommer her, og jeg bare lige sådan, selv med det sidste pointe, så går der altså lige lidt tid, inden at jeg siger amen. Min sidste pointe er, det er lykken at leve i tillid til den almægtige, kærlige Gud, for han har skabt dig, han har frelst dig, han elsker dig, og ved, hvad der er bedst for dig. Gud kan bruge dig lige der, hvor du er, som du er, og det er derfor, du er der. Gud har skabt os forskellige, skabt os som forskellige kristne, fordi han ønsker at nå forskellige slags mennesker. Og igennem det her, den tjeneste, igennem tillid til Gud, så kan vi opleve en frihed til at bare læne os ind på Guds plan. Fordi det er faktisk en frihed at ikke skal finde mening selv. Det er en frihed at kan koble sig på en større historie, som Bodil også talte om tidligere. Nogle gange, så kan det kræve helt vildt meget tillid, når man står i nogle situationer, som kan være hårde. Det kræver vildt stor tillid. Og det der min ven, det har han oplevet. Han gjorde helt vildt meget godt, min ven. Han var sammen med de svageste. Og han var sammen med virkelig sådan et godt menneske. Han tjente andre mennesker og så ikke på sig selv. Men på et tidspunkt, så fik han nogle uvenner. Og de ville gerne have ham ramt. De begyndte at sætte rygter i gang omkring ham. Og han vidste faktisk godt. Han vidste godt, at det var rygter. De prøvede på en eller anden måde for ham stoppet, fordi de kunne bare ikke lide det, han sagde. De synes, det var det trælste, han sagde. Min ven, han havde også nogle venner. Og på den aller sværeste dag i hans liv, der svigtede hans venner. Han stod helt alene. Da han stod der helt alene, spurgte han Gud, Gud, vil du godt fjerne det her fra mig? Jeg synes, det er nederen. Vil du gerne fjerne det? Men min ven er bare så mega sej. For han kan slippe på sin ret til det, han ønsker allermest. Og havde tillid til Gud. Han lod Gud bestemme. De her mennesker, som ikke kunne lide ham, de kom efter ham. De slog ham. De piskede ham. De korsfæstede ham. De korsfæstede ham. Og han døde. Ja, det er Jesus, jeg taler om. Jesus, min ven, som afgav sin ret til at gøre, som han havde lyst til. Han gik under Guds plan og oplevede kæmpe smerte, så du kan opleve kæmpe frihed og kæmpe glæde.
tænke at slippe og have tillid til min far og hans far. Have tillid til, at faderen har styr på det hele. Ja, den her smerte, den gav simpelthen verden den største glæde. Du kommer aldrig nogensinde til at stå alene på samme måde, som Jesus han gjorde. For Jesus står der sammen med dig. Måske kommer du til at opleve smerte. Det er der nogle af vores brødre og søstre, der gør ude i verden. De oplever at blive slået, pisket og pint. Og slået ihjel. Men de står ikke alene. De er villige til at give slip på deres kontrol. Og følge Guds plan. Og fortælle om en kæmpe kærlighed. En kæmpe kærlighed, som forvandler. Min plan med mit liv, det er, at jeg ønsker at tillid til Gud. Fordi jeg oplever, at det giver mening. Jeg oplever, at det giver fred. Jeg håber, det giver den største glæde. Jeg er vild med ham. Men det her, det er mit valg. Hvad vælger du? Ønsker du at give slip? Ønsker du at give slip og give dig selv til Jesus? Ved du, at Jesus han elsker dig? Og han kan give dig den største glæde. Det er i hvert fald min erfaring. Min erfaring er, at lykken er at leve tillid til den mægtige kærlige Gud, som har skabt mig. Som har frelst mig, som elsker mig. Og som ved, hvad der er bedst for mig. Og derfor ønsker jeg at give fri, eller give slip. Hvilken konsekvens må Guds kærlighed til dig have på dit liv? Og den måde, du lever på. Det er et valg, som du skal straffe. Jeg beder en bøn. Kære far, du elsker os. Og det priser jeg dig for. Gud, du ved, at der er nogen af os, der synes, det kan være vildt svært at give slip, at vi bare har lyst til at have kontrol. Men kære Helligånd, kom og fyld dig den her telt, det her telt, og giv os mod til at bare og give slip, så vi bare kan tjene dig og elske mennesker og elske dig. Gud, du kender hver enkelt, der sidder herude, og du har en plan med os. Du har en plan om, at vi skal være sammen med dig, og det glæder vi os bare til. Men Gud, hjælp os. Hjælp os i dag. Lad det være dig, der tager over, fordi du har styr på det hele, det stoler vi på. Ja. Jeg lægger os alle sammen over dine stærke hænder, fordi far, det er simpelthen der, jeg tror, det er bedst at være. I Jesu Kristi navn. Amen.